De bedste og smukkeste ting i verden kan hverken ses eller røres. De skal opleves med hjertet. Følg lysene og find mig i kælderen. Hvad er du gang i? Jamen, jeg elsker dig jo. Og hvad med den her nøgle? Jamen, det er jo nøglen til dit hjerte. Ej, det er så fint. Jamen. Hvor fanden blev Laura af? Sent. Bare lidt. Hvad så? Hvor har du været? Det er en lang historie. Jeg stod og bad i morges, og der lå et brev på min seng. Og der stod en hel masse mærkelige ting om, jeg skulle følge nogle lys, og det gjorde jeg. Og jeg kom ned i kælderen og prøvede at gætte, hvem der sad der. Det gjorde Jakob. Jakob? Nej. Hvad fanden blev han? Og det var helt vildt underligt. Han sad der med roser og... Hold kæft, hvor er han ulækker. Ja, og han snakkede om, at han elskede mig. Hvad fanden ville han så ind? Jamen, det er jo mega klamt, og det er så lavt. Han ved udmærket godt, at hun har en kæreste. Ja. Seriøst? Er nogle af de her ting her, jeg har skrevet rundt om det her? Fremtid, det ved I godt, hvad er. Det gider vi ikke gøre så meget ud af, vel? Fortid, det er det, der er sket. Ja, skal vi bare lade det ligge. Og altid, jamen det er jo, ja, som vi siger sig selv, ikke også? Og samtid, det er jo nu, ikke også? Så og ud fra de ting, der kan man ligesom bestemme, om tingene de er sket, eller om det er noget, der kommer til at ske. Eller om det er noget, der sker lige nu. Altså, det der sker lige nu, det er nu. Prøv at se, hvad laver han der? Han er mega. Han sidder og laver jo også, når vi gør det. Så bare. Fuck en taber. Ja. Skal jeg ham. Vel. Altså, ja. Hej Jakob! Åh, for lille Jakob på gulvet! Nej, nej! Åh, hjælp med noget koldt vand! Det var da godt. Hej til dig. Så fik du endelig spørget. Taber! Ej. Ud med jer!
problemer. Det er altså, det er jo på en måde Chelsea, der er ja. Så mange problemer. Det er. Hold nu op, hvad jeg har kunnet for. Tak, fodbold. Jeg har glemt det. Tak. Goddag, velkommen til. Hej, Thijs. Det var da en ny rekord. Det var da ikke mere end 5 minutter forsinket, hva'? Nej. Det er simpelthen. Typisk. Ja. Og så er jeg selvfølgelig ikke engang alle sammen. Hvor er Simone? Altså, hvad regner du med? Simone er altid væk. Det er Simone. Okay, jamen, ved du, vi gider ikke vente. Vi starter bare. Vi skal i dag have om noget rigtig spændende inden for dansk. Vi skal have om nutid, og... Må jeg mærke igen? Datid. Ja, datid. Du er skarp i dag. Ja, vi skal da have om datid også. Yeah. Jamen Thijsen, det har du lært os om, det har vi haft om de sidste 3 gange. Har I det? Ja. Det har vi. Så jeg tror godt, vi vil have det nu. Det er sådan lidt. Nå, okay. Vi tager et fuldstændig simpelt regnestykke her til at starte med. 2 plus 2. 5. 5? Ja. Okay. Det er rigtig godt bud. Hvorfor lige 5? Hvis jeg sælger det, så skal jeg lige 5. Hvis jeg køber det, så får jeg 4. 4 plus 5. 10. Ja, det tænker jeg også. Det må da give 10, så. Vi er ved at få det omvendt nu. Det kører, og det er med samme princip som sidst, ikke? Okay. 23 plus 19. Jeg siger 40. Du vil sige 40? Ja, når man køber det, selvfølgelig. Ja. Ja, når man køber. Ja, selvfølgelig. Ja, ja. 40 ved køb. Det her, det betyder ved køb. Ja. Jeg tror, det er for at give 41, hvis jeg... Det tror jeg, vi tager om en anden dag. Jeg gider simpelthen ikke mere. Det er også ved at være tid til noget kaffe og sådan, så... Måske det? Ja, må vi godt det? Ja, yeah. Hold lige bare fri. Ja. Yeah. Mor Simone. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke være sådan, hvor fanden hun er henne. Jeg skal vise tøj. Skal du være så tøj? Jeg har ikke fået skjort endnu. Hvor lang tid har du været her? Har du ikke tøj nok? Nej. Hold op. Og han der er også en kæreste, du har der, hva'? Mm. Er det altså mærkeligt, hvor Simone kan have? Hvad så? Hvad er det sket? Jeg finder Henrik. Nej, altså, han kommer lige lidt. Det
Altså, der er simpelthen ikke sket noget. Han kommer. Lindus. Nå, men det er stadig lige med det her spil. Altså, det er altså pissegodt tid, synes jeg. Det er det først lige kommet ud her i går. Jeg har fundet på min seng. Hvad er det? Det er et brev, der står, de bedste og smukkeste ting i verden kan hverken ses eller røres. De skal opleves med hjertet. Følg lysen og find mig i kælderen. Hvad fanden er det for noget mærkeligt noget? Det er det samme brev, som jeg fik af Jacob. Skal jeg gøre det? Det synes jeg altså ikke, du skal. Du ved ikke, hvad han vil, og du ved ikke, hvad det er. Altså, jeg synes virkelig, du skal lade være, men det er dit eget valg, men jeg synes altså, du skal lade være.